Mike, først og fremst gratulerer om du blir far igjen. Takk. Går det bra? Ja, det går fint. Og så har du vært, ja, du har vært litt lenger bort enn alle de andre. Du var på landslagstur, så fikk du en uke ekstra. Hvordan går det med? Hvordan er formen? Formen er fin, tror jeg. Det går, går godt. Som du sagde, så var jeg kun anden uge på Gran Canaria, og det var dejligt at komme ned og i lidt varmere vejr og få trænet igennem og spille noget fodbold, og man har jo glædet sig til at komme tilbage igen, så, så det var dejligt. Ny sæson med Rosenborg, men også en ny sæson med danske landslaget. Hvad betyder den her sæson for dig, Mike? Ej, der er mye spændende i vente. Vi har selv sagt store drømme her i Rosenborg. Og så for Danmark, så ligger der jo et VM og venter, og heldigvis så går det jo hånd i hånd for mig, så det eneste, det gælder om, det er jo at levere godt for Rosenborg, og så kan det være, at man kunne have en chance for at blive med. Ja, for det må være et af store målene i år, og klar at komme sig ind i troppen. Jo, det er klart, at det vil være en kæmpe oplevelse at komme med til VM, så jeg gør, hvad jeg kan. Du kom tilbage, det var kommet et par nye spillere, og så kom Søder. Hvordan synes du det ser ud lagmæssigt nu? Nej, det ser fantastisk ud. Vi er en utrolig, utrolig stærk trup. Sikkert den bedste nogensinde, mens jeg har været her i hvert fald. Folk har taget stik fra i fjor, dem som kom. Vi er mere samspillet. Kontinuitet er jo vigtigt, så nu får vi en helt opstart sammen også med alle dem. En til af dem, som var her i fjor. Så er der kommet nye spændende spillere til, som man glæder sig til at møde, og selvfølgelig Søderlund, han er jo hjertelig velkommen tilbage, så det ser godt ud. Og så en ny kamp på onsdag, eller første for din del i år. Hvordan bliver det at få en gennemkøring? Jo, det bliver dejligt jo, så nu skal jeg lige vende mig til kunstgræsset. Det er trods alt første gang, jeg var på kunstgræs i dag, i det nye år, så det bliver jo sikkert lidt sådan, der vil være sikkert være boldtab og sådan, men jeg glæder mig til at spille kamp igen. Det er altid artigt.